Ja, det kan du klare en 60 i må blinde, mand. Ja. Se så. Se så lige her. Det er lige her. Det er noget, der kører op på Ole Bæk. Det er sjovt en gammel, det er en gammel t-shirt, jo. Ja. Bare syg om. Prøv at se, hvem der var der dengang. Vi er pæne igen. Ja, der var Walter også. Ja, Johnny. Ja, det er jo ikke sådan, jo. Og det er Johnny igen. Ja, for satan. Det er en, der har taget på dig normalt fotoforbud. De vil tage det engang over i Bremmer Bio. De der billeder, du lagt ud på nettet. Det var en, han lægger ud for samtlige John Winter-koncerter. Der fandt jeg nemlig ud engang. Ja. Jo. Og så har vi det her. Nå, ja, okay. Det kan du godt lide det her, hva'? Jeg var tilbage med, jeg er helt rørt. Kan nogen garage lægge op med dig? Har du set CC op? Ja, det gør du. Hvor er det oppe i Aalborg? Nå, nu er Skanderborg. Hold kæft. Skanderborg, jeg kom til 81, jo. Okay. Hvad år er? Hvad eneste år, til 81, jo. Er det nede fra båden, eller nede fra remisen, det der? Ja, det er så det. Ja, nå, men det var jeg også med. Og den er i orden, ikke? Og den er Walter Trout, så den er fra det belgiske. Nå, okay. Det er fra Rolling Stones-koncerten. Det er jo stadig score fra Viborg. Der fik jeg jo for det der. Okay, ja. Og det er så herfra? Det kan jeg jo morgen, ja. Det var klassen i København. 2010. Det kan jeg godt huske, ja. Var det med Jerry Portman på rap? Ja, det var det, jeg lige godt med. Det er fint. Og der er Walter, ikke? Ja, det er jo det, ikke? Og så Stig. Ja, det er Ingemann. Og Ingemann. Ja, det er ordentligt. De var så skævt ind i Sigøjden. Det er noget, der har du Peter Thors autograf på til Hej Johnny Hans Gram på Peter Thor. Han er ikke, det er fandme. Den er sådan lidt Det er god, fordi det var den første gang, vi spillede i Volga, som den sprøde uge. Ja, som den sprøde, ja. Og så har vi jo her. Så har vi jo nostalgien, og det er jeg lige med glad for, men der er fuld skrue på den der. Og det er til mig autografer på. Det er så sejt, ja. Fik du gjort det ude midt i derude ved souvenirbogen? Nej, det gjorde jeg lige, jeg kom med sådan, at jeg ville støtte på dem. Okay. Jeg begyndte at stå, så har ham der han, hvad hedder de, Spoonful Blues, han har noget med notonen. Ja, med notonen, just det. Han kaldte jo lige hele lortet sammen, kan I stå på den der? Han var opdelt til muligt. Han fik noget hammer noget. Så har vi det, det er jo Walter. Prøv lige at tage holdet der, mand. Er det med eller nej? Hvad med det? Det er Mick Taylor for helvede. Gud, det er Mick Taylor. Det var ikke så godt dernede. Var du med at se den nede på øjnene? Ja, jeg er langt sådan der. Ja, det var ikke det bedste. Okay, jeg fik et autograf. Det var det, det var der ikke ret mange, der gjorde. Det kan godt være. Nej, han var ikke tilpas den der. Nej, John Mayer. Altså, Det er han gode klare. Ja. Han er sød dreng. Og gamle stikker fra gaffelen-team med autograf på, jo. Okay. Og Magic. Så bedst jeg altså Magic her. Og det er fra dengang, han var en gang. Det er faktisk, han var det på Øjga. Nå, okay. Det var min store... Det er alt om... Det er fordi, jeg sammen på alt om filmår. Nå, ja, hvad er der foregik der med ham? Ja, og en af sætter min lillebror, han fik lavet en plakat for til indflytteren her, mand. Okay. Ja. Og så er det splader. Wow. Det er plader, hun er lidt. Wow. Lidt. Det er meget butikken, ved du, hva'? Det var jeg. Det var jeg, men nu det.